Ah, klaveret. Det nok mest indflydelsesrige instrument, når det kommer til måden, vi laver musik på i Vesten. Det er et instrument, der er fundamentet i stort set al den musik, du hører. Hvis det har en melodi, så kan det nok spilles på klaveret. Et klassisk instrument, der alene med et lille tryk på en tangent, kan give dig præcise, rene lyde. På nær at de her tangenter, som spiller toner, som så meget af vores musik er skrevet ud fra, ikke spiller dem helt rent. Men hvorfor gør de ikke det? Det her problem er ikke bare forbeholdt klassisk musik. Det er over det hele. Hos din yndlingskunstner, på dine Spotify-playlister og de koncerter, du er til. Instrumenterne spiller falsk. Naturen har lavet en skør vittighed med musikere, og i flere hundrede år har man prøvet at finde løsninger på det. Alle sammen med hver sit problem. Sagen er den, at det simpelthen er umuligt at lave et klaver, der spiller alle toner rent og perfekt. Hvorfor? Jo, fordi uanset hvor meget vi end prøver, så passer naturen bare ikke ind i vores menneskeskabte systemer. Som udgangspunkt findes der et uendeligt antal af toner, og med toner mellem de toner. Mange instrumenter er i stand til at vælge frit mellem de her toner, men når det kommer til instrumenter som klaveret og en guitar, ja, stort set alle instrumenter, der er nødt til at opdele de toner, så er man nødt til at udvælge, hvad man gerne vil have med i instrumentet. Du kan ikke bare tage flere hundrede forskellige toner med, fordi så kommer vores guitar eller klaver til at være helt umulig at spille på. Oven i det skal tonerne, man vælger, også spille godt sammen. Og det er lettere sagt end gjort. For at forstå, hvorfor det er så svært at få til at ske, er vi nødt til først at forstå et enkelt koncept. Harmoni. Når vi snakker om, hvorvidt to toner lyder godt sammen, at de er rene, så handler det om, hvorvidt de er harmoniske. Harmoni er ikke noget, vi som sådan har bestemt. Der er ikke nogen, der har sat sig ned og sagt, at når man spiller to tilfældige toner sammen, så lyder det godt. Det er i stedet noget, der kommer fra naturens side af. Det er snarere noget, vi har fundet end opfundet. Og det har derfor også været byggestenen i al vores musik lige siden ham her, Pythagoras, beviste, hvordan det hang sammen. Ja, manden, der ødelagde dit skoleliv med retvinklede trekanter, var også med til at bestemme den måde, vi laver musik på i dag. Han fandt ud af, at det, der får to toner til at være harmoniske, er ret simpelt. En smule nørdet, men simpelt. Lyd bevæger sig i bølger. De svinger op og ned. Nogle bølger svinger bedre sammen end andre, og det får lyden til at, ja, lyde godt. Pythagoras fandt ud af, at hvis man slår på en streng, ligesom en guitarstreng, så kan man se, at der er et system i, hvilke toner, der er harmoniske sammen. De her svingninger, du ser frem og tilbage, er hvad der laver den tone, du hører. Hvor lys eller mørk tonen er, bestemmes af, hvor mange svingninger strengen laver i sekundet. Altså strengens frekvens. Som du ser strengen lige nu, så laver den tydeligt en bue fra den ene side til den anden side. Pythagoras så, at strengen ikke bare kunne svinge med én bue, men med en række specifikke mønstre af buer. Mønstre, der hver især opdelte strengen i hele antal. Fra mønster til mønster stiger antallet af buer, og på samme måde også antallet af svingninger, fra 2 til 3 til 4 osv. Hvert mønster har hver sin tone, men sammenlignet med hinanden er alle tonerne perfekt harmoniske. Og det er fordi frekvensen fra tonerne, de laver, går op med hinanden. Tonen her er bare dobbelt så lys som den første. Og den næste tone er præcis 3 gange så lys som den første. Forholdet mellem dem er simpelt. Og simpelhed er noget, som Pythagoras fandt ud af, at vores ører rigtig godt kan lide. Hvis man derimod bevæger sig væk fra de her simple forhold, hvis en tones frekvens er en anelse for høj eller for lav, så lyder det ikke harmonisk længere. Man kan høre, hvordan tonerne på en måde vibrerer. Så med målet om at lave et harmonisk system, lavede han et sæt af toner, som alle byggede på de her harmoniske forhold mellem strenge. Men Pythagoras system viser sig at have et ret stort problem. For som vi sagde i starten, så er naturen ikke altid til at sætte i system. Ideen med for eksempel et klaver er, at du kan gentage den samme række af toner bare lysere og lysere op langs klaveret. Og afstanden mellem hver af de her gentagende toner er det, man kalder for en oktav. Det smarte ved oktaver er, at de gør det muligt at spille den samme melodi, hvor end man vil. Og den eneste forskel vil være, at det enten lyder lysere eller mørkere. Hvis vi tager det system, som Pythagoras lavede, og sætter hver tone op mellem en oktav, kan vi se, hvor problemet ligger. I stedet for, at den sidste tone lander tilbage på oktaven, som den helst skal,
så er den faktisk lidt off. Og det vil den altid være, lige meget hvilket harmonisk forhold vi bruger, eller hvor mange toner vi har. Det er ikke totalt jordens undergang, for så længe du holder din melodi inden for oktaverne, så lyder det stadig godt. I løbet af 1300-tallet bliver musikken mere og mere kompleks, og nu spænder tonerne over flere oktaver. Musikken den bliver flerstemmig. Derfor bliver man også nødt til at lave et nyt system. Og løsningen på problemerne, som Pythagoras havde, var at presse tonerne en anelse sammen, så den sidste tone passede an. På den måde fungerede oktaverne igen, men det betød også, at alle de toner, som før var opstillet, så de var harmoniske med hinanden, nu lå en smule forkert. De spillede altså ikke længere rent sammen. Alle var nu harmonisk uharmoniske. Det viser sig nemlig, at det er helt fysisk umuligt at lave en opsætning, som både har rene toner og rene oktaver. Og man er nødt til at vælge, hvilken en man synes, der er vigtigst. Og eftersom flerstemmigt musik er en stor del af den slags musik, vi laver, så blev det nye system med de rene oktaver den dominerende måde at spille musik på i den vestlige verden, selv til den dag i dag. De her inddelinger har været med til at skabe vores musikkultur, og det har været med til at forme vores præferencer for, hvad vi synes er musikalsk, hvad der for os er harmonisk og rent. I andre kulturer, hvor man har brugt andre systemer til at stemme efter, der lyder tonerne helt anderledes. Kulturer, som ikke har opdelt deres musik i 12 toner, lyder simpelthen forkert i vores ører. Et eksempel er gamelanmusik fra Indonesien, hvor man har to skalaer, der bevæger sig på en helt anderledes måde end i Vesten. Skalaer med helt andre toner end dem, vi bruger. Og når man lytter til det, så går det imod vores forståelse af, hvordan musik det skal lyde. Det er ikke forkert, men fordi vi er vant til noget helt andet, kan musik fra ikke-vestlige kulturer lyde falsk for os. Ja, der kan jeg godt se, at hvis jeg sad med en symfoniorkester, så vil jeg sige, at den stemte ikke rigtigt, men det lyder jo egentlig lækkert. Ja. Uanset hvordan man har valgt at opdele tonerne, så er formålet altså det samme. En praktisk foranstaltning, der muliggør det at have et fælles udgangspunkt, som man kan spille sammen. Og det er også en måde at få instrumenter som de her til at fungere. Musikken, vi spiller, er et udtryk for vores behov for at sætte naturen i systemer. Der har gennem tiden været mange forskellige måder at opbygge toneskalaen på, men alle har i deres løsning deres eget problem. Og i sidste ende, hvis du som lytter ikke kan høre forskellen, så er det vel også helt okay, at det lyder en smule falsk.